Jeg får se på stangen. Ej, det er løgn. What? Hvad? Det er fordi, den ikke kan læse noget. Pas på dagen, du ikke krydser. Jeg går lige om på den anden side. Gå lige over til saksen. Jeg filmer lige. Det er hornfisk, det er hornfisk. Fuck, de kan få godt det, hold. Ej, hvad er det? Det er hornfisk. Hvad er det? Så du? Du kan se en popper. Nej, det ser faktisk Er det tang? Det er sgu da en brandmand. Bare hiv den op for helvede. Hvad er det? Det er en brandmand. Har han fanget en brand? Nej. Nå, der, jeg kan godt se den. Der er to! Der er to! Nej! Fuck! Hvor mange kraller er der lige? Det er 3! Er det makreller? Det er makreller! Fuck, de er store! Hold da What the fuck? Hvad gjorde du for at fange dem? Tag dem op, tag dem op, tag dem op, tag dem op. Jeg kan ikke få den op. Jeg kan ikke få den op. Hvad har jeg gjort for at fange dem? Jeg kan ikke få den op. Hjælp ham, Daniel, hjælp ham. Damn! Friis! Damn! De er grænte. Du er nart, man. Ja, Fuck hold lige din kæft, hacker, den mand. der, Den er fucking grænte. Friis, hvad har du at sige? Den er fucking grænte. Fuck, hvor er det nice! Se den! Ej! Du beholder dem alle sammen, ikke?